så er det vigtigt, at man er der til at støtte hende og hjælpe hende med at købe børnetøj, barnevogn, indret børneværelse. Når hans kone bliver gravid, så kan han hjælpe med at læse en bog om nye forældre og hjælpe med at lave mad, så moren ikke har så travlt, så hun kan slappe af. Faren han er glad og kone er gravid. Og faren han er stolt for sig selv, ikke? Fordi han skal få en barn. Så han tæller i første, andet, tredje, fjerde, ikke? Indtil barnet bliver bevæget sig i maven, ikke? Når man er gravid, så skal man altid sådan noget scanning, halløj, og alt muligt være med til de der ting, så kone ligesom føler, at man er med til, og altså, det er ikke kun hende, der føder barnet, men faren er med til at støtte. Hver gang din gravide kone skal undersøges, så kan du være med til scanning, høre og lytte med, hvad lægen siger, og sørge for, hvis din kone glemmer det derhjemme, så er du der, så kan du huske det for hende. Og være med til alle undersøgelser og finde ud af, hvordan din børn har det. Min mand var med til alt. Han var med helt fra starten af. For jordmøder og tage billeder og hvor stor den er. Hvordan den sidder, hvis vi har skærnet. Han har følt min mave. Også hvor stor den begynder at blive sådan til hver uge. Og han har lyttet meget til min mave. Når babyen bliver stor og stor, man rører maven, og man elsker babyen. Man spiller musik. Man følger med til samme sygepleje, til lægeundersøgelserne. En god far, synes jeg, skal hele tiden føle graviditeten sammen med sin kone. Og føle lige så meget, som konen føler. Og være med til alle undersøgelserne. En god far er sådan en, der går op i, hvor langt hen hun er gravid. Der går op i at måle hendes mave, for eksempel, hvor stor den er blevet fra uge til uge. I vores land, det er kun kvinder, der føder alt fødselen. Det er kvinder, der kommer hjem, og hun kunne føde sit hjem. Og så er der mor og søster, og det er ikke, mand er ikke med. Han er ikke adgang til at kunne komme. Og så kommer man i et andet land, hvor til fødsel, du går ind, og så er der så mange hjælpemidler. Så mange ting. Hospital, et hvidt seng, et hvidt kittler, en masse kvinder, der render frem og tilbage. Så det var stor mundfuld for en mand, der som flytning kommer ind i en anden system.